Hvad fanden er nu det? Hey! Venom! Hør du, hvad jeg siger? Jeg tæller til 3. 1! 2! Gå nu væk! Hey! Gå nu efter, du kan ikke gå igennem her, mand! Gå væk! Jeg... Der skete noget frygteligt. Baby, hjælp mig til! Hallo? Martin! Ja? Jeg kommer nu! Martin, var det dig, der lukkede hende ind? Hun var syg. Jeg var bare væk fra lejren et øjeblik, og så var alle døde. Hun var bare lige pludselig... Ja?